Jeg hedder Heidi Larsen, og jeg vil gerne fortælle om, hvordan jeg kan skabe værdi for dig i din virksomhed. Jeg har skabt en virksomhed, som hedder Plus 7, og i den virksomhed, der hjælper jeg danske kunder med at lave forretning i Asien. De ting, jeg hører, når jeg sådan kommer rundt, det er de her frustrationer, der opstår, hvis en leverance ikke lige kommer hjem til tiden, og heller ikke lige i den kvalitet, der var aftalt. Og det er nogle af de ting, jeg kan gå ind og hjælpe med at få fjernet netop de her frustrationer. Det, jeg typisk kan hjælpe med, det er at få skabt gennemsigtighed i forsyningskæden. Og det gør jeg, fordi jeg tror på, at jo højere grad af gennemsigtighed, du har i din forsyningskæde, jo stærkere står du også over for en asiatisk leverandør i en hvilken som helst forhandlingssituation. Nogle andre ting, jeg kan hjælpe med, er at skabe styrkebaseret leverandøroptimering. Og det gør jeg via et redskab som kulturforståelse. Fordi de frustrationer, som jeg nævnte før, jamen det er det, der ofte fører til, at man skifter leverandøren ud. Men kigger man bagefter på, hvad er det for nogle ressourcer, man har brugt på at skabe den gode relation igen på bunden, og sætte leverandøren ind i ens eget værdisæt og ens eget brand value, så står det ikke mål med de resultater, man får ud af det her og nu eller på den lange bane. Hvis man bruger en begrænset mængde ressource set i forhold til det, på at ligesom gå ind og kigge på, hvorfor handler leverandøren, som han handler? Kunne jeg få nogle mere rigtige svar, hvis jeg spurgte på en anden måde? Og hvordan kan vi få skabt en god relation til en allerede eksisterende leverandør, og via en begrænset mængde ressourcer få ham op på niveau med de øvrige leverandører i leverandørporteføljen. Det er nogle af de ting, som skaber værdi, og som skaber helt klare, målbare resultater på bundlinjen, og det er det, jeg kan gå ind og hjælpe dig med. Du kan finde ud af mere på plus7.dk, og jeg glæder mig rigtig meget til at skabe værdi for dig.